Der var revanche i luften, da sidste sæson sølvvinder fra Bjerringbro Silkeborg onsdag tog imod mestrene fra AG København som en optakt til sæsonen i herrenes håndboldliga, der begynder om mindre end 3 uger. Anført af den franske nyerhvervelse Audrey Tausolana fik hjemmeholdet den bedste begyndelse på kampen, hvor de ad flere omgange var foran ved 4 mål. Sidste sæsons Danmarksmester kom dog godt igen, og her kan Mikkel Hansen på en kontrascoring udligne til 7-7. Få øjeblikke senere kommer gæsterne en dag i teten. Gudjon Valur Sigurdsson gør det elegant til 14-12. SV hænger dog på halvlejen ud. Her sørger Tausolana for at stillingen er 16-16 ved pausen. Og første halvleg var en lige affære, bliver anden halvleg det stik modsatte. Tekniske fejl gør, at AGK løber hjemmeholdet over ende. Symptomatisk nok slutter kampen også med et boldtab fra BSV, og så kan Stefan Hulstrup lukke til slutresultatet 36-28. En fornuftig første halvleg, men en elendig anden halvleg. Og vi har allerede snakket om nogle af de ting, der gik galt i anden halvleg. Vi laver mange tekniske fejl, står utroligt dårligt i forsvaret, og det er klart, skal vi have en chance mod et hold som AG, så skal vi spille meget bedre. I får ellers en regulær drømmestart. Hvad sker der i anden halvleg? Er det koncentrationen, der forsvinder eller hvad? Det håber jeg ikke, men det er nok lidt det, at folk glemmer aftalerne. Folk står lidt på egen hånd og tror, at de kan klare det selv, og føler, at det nok skal gå. Men AG er for dygtige at straffe os for hurtigt, og det skal vi lære af, og der er masser af ting at træne på. PSV har jo kørt meget på, at de er lige så gode som os, og det fik vi ligesom bevist i dag, at det synes vi ikke, de er. Så det var selvfølgelig rigtig dejligt, men også at se, at folk er i god form og gør det godt allerede så tidligt, det er selvfølgelig dejligt. Men omvendt, det er også en træningskamp, hvor folk godt ved, at... Men kan I bruge den til noget mentalt, når I nok skal møde dem en masse gange senere på sæsonen? Nå, men selvfølgelig snakker vi da om, at vi skulle vinde den her kamp, så de ikke tror, at de har en chance mod os, og det lykkes, og så er vi selvfølgelig tilfredse med udfaldet i dag.